Hey, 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 Albert her. Jeg har simpelthen lavet en ny Instagram, Alberts Live. Oh, baby, baby, one big... Oh. What? Hvis vi rammer 25.000 følgere, hopper jeg nøgen i havet. Så skynd dig ind og følg den. Det er min nye Instagram, hvor jeg vil poste en masse grineren videoer. Så ind og følg den, Alberts Live. Lad os få den her video startet. I dag der går det ned, fordi jeg skal lave en video med Maria og Bea. I ved, Maria og Bea fra X-Factor, så det her, det bliver sindssygt. Vi skal rap mod hinanden, vi skal køre i bil, vi skal spise slik, vi skal hygge. En dag med Maria og Bea, det bliver sindssygt. Jeg har aldrig mødt pigerne før, så det bliver grineren. Jeg har en sindssygt grineren overraskelse til pigerne. Det er noget med min bil at gøre, og det er... Måske det er noget, jeg har gjort på min bil. Lad os bare køre over til Maria Bea, og så starte den her video. Hej! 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 Er vi klar? Ja, yeah, man! Hvem er det, jeres venner? Ja, man! Manager, hvad så, Albert? Ah, manager, syg med mig. Hvad er I på? Fuck, det ser sygt ud. Film lige vores sko, film lige vores sko. Fuck, oh. Er det sponsoreret, eller hvad? Not sponsored. Nej. Prøv at hvad, hvor er produceren? Produceren, vi skal skulle hente ham. Han skulle glemme hatten. Skal vi hente produceren? Men altså, han er jeres rigtige producer, han er sindssyg. Ja, yeah. Han er fucking... Kan han også lave beat til mig? Ja. Yeah. Det kan også knaste ham. No money, no funny. Ah, monies. Prøv at jeg har en overraskelse til jer. Kom, I skal se, I skal se. Hvad er det for en bil? Peugeot 406. Nå. Okay. Vi har til den der fra den der video, vi så med ham, den irriterende. Nå. Du har en ven, der er rigtig. Har jeg en ven, der er irriterende? Ja, men jeg kan ikke tro, det er ham, der hedder det der. Men lige... Men kan du ikke tro, den der video? Kigger jeg på, kigger jeg, prøv at tjekke taget. Åh, det er flot. Så flot. Prøv at kigge her, hvad jeg har her, mand. Det er min Wunderbar. Nå, ja. Oh my god! Ej, wow! Vi skal bare køre en tur og hygge, det bliver griner. Og manageren er på. Ja, han er altid på. Han er altid. Pia, kan I lide det? Synes I, det er fedt? Ja, yeah, man! Det er så flot, jamen, skal vi ikke bare ud og køre en tur, og så Ej, du har også vores Capri-Sun. Hvad spørger du om? Om du har været grønhandleren? Nej, det har jeg ikke. Så er der Capri-Sun, Pia. Der er stadig lidt tilbage. Skal I have lidt af den? Nej, tak. Okay, Alfons bil! Vi skal over hen produceren, ikke? Nå, ja, jeg skal have. Og hvad er det, han hedder? Ja, Asger. Ikke Albert. Ikke Albert. Ikke Albert. Alle kalder ham Albert. Kan I lide bilen? Det er fint nu. Er I klar til at få en ride i Alberts dude? Altså, den kører 100 hele tiden. Altså, 100 km i timen. Ja, der er emoji bombs. Kan I se, der ligger lidt sodavand og sådan noget, hvis man skulle være til det? Tak. Og lidt slik. Albert, du er børnelokker. Nej, det er altså... Jamen, hvor gamle er I? Så er I jo voksne kvinder. Kan vi få en adresse til ham der? Nå, nu ringer han fandme nu. Asger, vi er sammen med Albert nu i hans bil. Ved I, hvor lang tid? Nej, ikke kvarter. Ej, jeg kan ikke overskue mig. Albert, vi har mødt dig i Sønderborg Biograf. Har vi mødtes før? Ja. Altså, var I inde og se min film? Har I set den? Har I set den? Den er griner nok, ikke? Vi så den i forgårs. Jo. Vi synes, du er den bedste skuespiller. Tak, pigerne. Slap af mig. Du bor også i Sønderborg? Nej, det gør jeg ikke. Hvordan bliver man manager? Det er bare... Man skal bare gøre det. Vi har fundet minder. Billede med mig. Så vi har mødtes før. Bevis på, at vi fans. Jeg vil lige sige, at jeg er kæmpe fan af jer. Jeg synes, I får vildt i X-Factor. Tak. Og vi håber, I går hele vejen. Hvad skal I synge på fredag? Det må I ikke sige. Nej. Men bliver det vildt? Ja. Det bliver omvendelse af det hele. Kommer produceren med på scenen? Ikke nu. Det er først i finalen. Vi henter produceren. Filmer den nu? Ja. Okay, du skal lige dytte igen. Hallo, vi sidder med fucking Albert Dyrlund! Albert Dyrlund! Albert! Albert Dyrlund! Thumbnail. Fingernail. Hvordan stopper man med at filme? Er den zoomet helt ind? Hvad er status nu? Filmer jeg? Status er, at vi skal have produceren. I kan lave rap battle. Det er en god idé. Producer kommer. Skal vi lige gå ud til ham? Det er producer. Kom ud. Ja. Producer. Hej, min ven. Det er dig med beatsene. Det er mig med beatsene. Har du ikke pizza med? Pizza? Ja. Nej, den har jeg spist. Kan jeg få min taske ind her om dagen? Ja, right. Jeg har jo, det går galt, så har jeg Monster. Skal I have en Monster? Ja, tag en Monster. Så Albert, må jeg tage en slik? En slik? Det må du meget gerne. Og det er ligesom kaffelkarriere. Er der nogen af jer, der har stjålet nøglen? Nej, mand. Som om vi er de typer. Ikke det, der. Hvorfor har du sådan noget lækkert nu? Jamen, I kan jo tage alt det slik, I vil. Så giv mig en rum. Som at være backstage. Ej, hvor leger. Ej, hvor sødt, Albert. Du er julemand. Jeg har Spotify Premium. Det er fedt. Yeah. Albert Dyrlund! Skal vi høre det, Albert Dyrlund? Ja! Ice. Ja, emoji. Kunne se det på dig, mærke det på dig, der var kill me. Bare send mig en emoji. Producer, hvad har du produceret? Jeg har produceret mange beats. Det er lidt mere eksklusivt. Der er ikke noget, vi må høre. Jeg har frisk lavet. Sker der nu? Hvad siger I? At jeg spiller unreleased musik. Okay. Det er, du producerer? Ja. Det er ikke bare nakket for YouTube? Det er meget hentøj. Det der er sindssygt, mand. Det jeg tænker faktisk nu er, at vi hopper ud, så laver vi en freestyle rap battle udenfor nu. Okay.
Ja, kom nu bare, mand. Har du set, producer, hvad der står på taget? Stil. Okay, er vi klar til en freestyle rap battle? Eller, nej, eller? Pia? Vi varmer lige op. Kan vi få produceren over? Ja. Hvem vil starte med mig? Mig. Start, okay. Og så lægger du et beat, og vi skal rap om X-Factor. Ej, så er der emne på, Albert. Helt ærligt. Okay, okay. Helt ærligt, Albert. Det er kun gode energier, ikke det der pres i mig. Okay. Jeg går ikke i gymnasiet af en grund, hvad? Okay, så bare rap om, hvad du vil. Så vælger I det ud, hvem der er bedst. Okay. Kom, du skal lige. Kom så, Maria, min pige. Albert Dyrlund, du har ikke stil. Du ligner ikke helt stabil. Du er så grim, du ligner en and. Fuck dig, okay. Albert. Det var lidt hårdt. Yeah. Ja, det var hårdt. No, it's all love, Albert. Det er Maria, baby, vi sammen med dem nu. Det er fordi, de gerne vil ud og ryge en stor kæmpe shoe. Okay, piger, hvad skal det mene? For jeg vil gerne med jer, og det skal være sent. Vi skal ud på den bil, vi skal ud og have det nice. Og pigerne, de skal have en stor pizza slice. Wow, altså, jeg har ikke været bare, Albert. Ja, jeg tror også, det var lort. Min var bare sådan, nu, så bliver du nødt til at leve op til noget. Åh, nej. Du skrædde det på. Ja, gør det. Ja, jo, ja, du har det sikkert til. Okay, det er dit tur nu. Du har skrevet på forhånd. I gør det sammen. Han var snydt. Sig et emne, jeg skal rappe om, så gør det. Jamen, jeg rapper om produceren. Det har jeg ikke, det har jeg ikke på forhånd. Jo, det er han har. Din hat om. Uden hatten er han bare. Mig og produceren har jo snakket sammen. Måske kommer der en sang ud med mig og produceren. Jo. Fordi jeg kunne godt lide beatet. Bro, altså, det var sindssygt. Det kan godt være, det koster 15 klik, men jeg køber det. Intet problem. Okay, Pia, I starter så. Nej, mand. Vi skal ikke gøre mere, mand. Yay. Okay, jeg rapper om min hat. Hvad fanden er det for noget pjat? Jeg vil bare gerne ud, og jeg har fået fnat. Har været på efterskole, og jeg gider ikke det pis. Men pigerne går videre i X-Factor, det er fedt. Jeg kan godt lide pigerne, de kan godt lide mig. Og de vil gerne køre bil, fordi at jeg er sej. Og hvis vi skal ud og lave noget freestyle rap battle, så skal det nok være, fordi at det er i New Adel. Ja, man. New Seattle. New. Så er det dig, Pia. Albert Dyrlund tror, han er nået. Han er ikke nået, han har nemlig fnat. Han går hilsen med H.C. Andersens hat, please. Albert Dyrlund, han er helt knæst. Han prøver at date mig. Han har købt mærketøj i Tyrkiet. Du klarer dig med din faker. Ja, jeg synes bare, at folk derude skal bedømme, hvem der har vundet. Og det kan også være, at I siger, at produceren bare vinder. Send MB til 1234. MB til 1234. Vi hopper ind i bilen igen. Hvis du fjerner det her fra videoen, så. Hvad er det, der er smart? Din bil. Milky Way ja, er det bedste. Okay, nu sidder vi. Vi har kørt lidt ting på. Jeg vil gerne lære lidt slang af pigerne. Har I nogle forkortelser, jeg kan lære piger? Vi har julemanden, jammeren. Hvad er det betyder? Det beskriver forskellige personligheder. Ja. Det er ligesom emojis, forstår du? Hvad er jeg? En sømand. Sømand. Du er en sømand. Pia, hvad kan jeg godt lide for noget musik? Chili. Det er jo forskelligt. Albert Dyrlund. Novo Plekko. Lasse med hatten snart. Åh, ja. Den er ikke helt med. Ja. Kan du også relatere til teksten? Ja. Det er hattens skyld. Lasse med hatten snart. Dyrlund. Det er hattens skyld. Det er sjovt. Det er hattens. Okay, er det I sidder og hører, når I sammen? Ja. Og det er helt seriøst, det er det, vi hører. Nej, Gucci bag zucchini. Ja, ja. Det var bare klart, det er grimme. Gucci bag zucchini. Glasserini. Hvad skal vi nu, mand? Vi laver en konkurrence. Alle med. Jeg sætter en sang på. I må ikke kigge her. Og så den, der først gætter, hvad det er for en sang, får et point. Og den, der flest point, de får den her med hjem. Shit, bro. Hvilken? Olivia. Pattesutter. Et point, et. Ej, hvad? Åland. Sara Larsson. Nej, det var Martin Jensen. I kigger. Jeg ved det ikke. Jeg aner ikke de der sange. Er det ikke fedt, det? Nej, det er ikke fedt. Det er 50 Cent's gamle. Ja, den der. Det var den leg. Fuck, hvor var I gode. Så produceren vinder den, fordi han. Hvad? Ja, jeg vandt. Det er mig, der ved musik. Jeg har en ny leg. Jeg ved godt, jeg har lavet lidt nogle lege og sådan noget. Er det ikke sjovt? Ja, man. Vi hopper alle sammen ud i bilen. Gemmer jeg den her, så den, der finder den først, får mega meget slik. Og det vil faktisk være sygt nok til turen. Gå lige herind i porten og gemmer jer. Er det ikke grineren? Nej, det er langt. Du er helt væk, Albert. Har det ikke været meget grineren? Jo, for jeg ja. Man kan få bøde. Det må du gerne. Pia, jeg tror, vi har en fan her. Nej, så er det gemmeleg, og vi gemmer den nede i den her. 3, 2, 1, nu! Er det den her? Ej! Ej, tillykke.
Jo tak, mand. Jo tak. Du får masse lidt. Det er Albert Dyrlund. Nu kører vi lidt og hygger, ikke? Er der noget, I gerne vil køre hen og se? Hvad kan man lave? Der er en lille havfru og sådan noget. Ej, fuck den. Okay, fuck den lille havfru. Vi skal jo bare flex. Vi skal flex. Nørrebro, mand. Ja, er der så meget forberedelse med X-Factor og sådan noget? Ja, helt. Det har da været meget grinerne, har det? Jo. Albert Dyrlund. Okay, prøv lige vende ned, Sim. Albert Dyrlund. Jamen, jeg griner også sjovt. Ja. Rolig. Der er jo heller ikke andre, der kan lide ham, så det kan vi sagtens sige, hva'? Jamen det er det. Hvem er det, I ikke kan lide? Malik. Hvorfor er det, I ikke kan lide min ven Malik? Snakker for meget. Jeg tror, han var for meget. Han er lidt for meget, ikke? Ja. Jeg er enig, Malik, du er for meget. Altså, han er også. Han er lidt dum. Ja. Er der nogle andre YouTubere, I vil lave skud til, Pia? Morten Mønster, ja. Morten Mønster. Og Lasse med hatten. Jeg tror, han er... fucking fan. Ham, der er Z-Factor, hvad hedder det? Rasmus. Rasmus Brohave. Ja, jeg ser ikke hans video. Ja, skud til Rasmus. Pigerne har lige lovet, at... Giver et nummer. Sort penge for Gesu. Gjort det længe, det glemt nu. Fuck industrien og vær kendt nu. Gør det til gaden og gæt 2. De andre, de sælger der sjældent. De forbandet. Og hvis de lader plyngre, eller om de skal yngre. Alt ting var så over. Den syg. Hvor er I vilde? Tak. Hvad vil jeres favorite være at lave kollab med? Det er chili. Nej. Jamaica. Bor I ghettoen? Ja, det mixes lidt nu. Altså, jeg har også været ude i de der ghettoer der, ikke? Og jeg elsker det. I Vollsmose har jeg været. Har du? Ej, kan vi ikke tage til Vollsmose? Kan vi køre til Vollsmose nu? Nej, ikke nu. En dag. Nåååååå, limo. Kan I godt lide limo? Nej. Nå. Bare snakker han, så slikker han. Forstår du. Hvor tager du os hen? Vi skal lige herned. Blind vej, det her. Så vi der. Jeg har lavet noget lidt sjovt, vi skal herude. Kom ud med. Mener du? Ej, så kører han bare væk. Jeg vil faktisk bare vise jer noget, men... Vi synger ind til sang nu. Vi venter på solskin, så vi kan gå hårdt ind. For loyalitet er en vigtig ting. Er Tony ikke panseksuel? Biseksuel, vi har set hans video. Så man ved ikke helt, hvad der er med Tony. Nej, han er bare mærkelig, eller hvad? Nej, han er ikke skør. Han er bare grinet. Ja. Hvad hedder han, Tony? Han hedder Anton, og så på engelsk hedder han Anthony. Og så han forkortelse Anthony, det er Tony. Shoutout til Lasse, mand. Laver en overhovedet video med. Ja, men der er ikke nogen, der ser dem, jo. Jamen, crazy nok. Albert, jeg har travlt. Jeg bliver nødt til at smutte nu. Jeg skal op i studiet. For real. Ja, okay. Jamen, det var hyggeligt, producer, mand. Ja. Vi går med, Albert. Okay, I går med? Ja. Lige high five, ordentligt, vennerne. To... Okay, om jeg kører. Vi ses. Vi ses, altså. Har vi produceren? Held og lykke med X-Factor. Jo, tak. Crazy, prøv at høre her. Det er blevet lidt mørkere, jeg ved ikke, om I kan se det. Det regner sygt meget nu. Det var hyggeligt med pigerne. Maria Bea, grineren piger. Det var meget grineren. Der er ikke så meget at sige der. Farvel, og så giv det et like, og så ses vi lige pludselig. Hey! Skriv, hvis vi skal køre rundt med nogle andre næste gang. Vi ses, hey!